os at være det sikreste sted. Yderligere information vil stille roligt betegnet på kortet, som vi kender det. Planlæg jeres rute. Jeg har kun markeret interessepunkter, I skal tjekke. Vi kan melde om, at første hus på 1-3's rute, det er sikret skift. Ordner modtaget. Vi planlægger en rute, og så sætter vi i værk. Det er modtaget. Det er modtaget. Jeg afventer klarmeldinger for alle grupper, og vi sætter værk samtidig skift. Det er til røde. Den er vi fucked. Det duer ikke. Har I ingenting, eller hvad? Jo, vi har vores standardoversning. Er det ikke 8 eller sådan noget per mand? Jo. Det burde da holde den... Det må holde den første time. At, så finder måske... vi en måde. Så laver vi nogle huller i træerne eller noget i stil. Det er sådan nok god. Der er masser af huller. Kommer herude, så burde der være en lille klat skov sydøst. Den går vi efter. 1915, forkert net, skift. Beklager. 15 har 1-2 skift. 15 skift. Hvor langt ned skal vi planlægge vores rute skift? Så langt du finder det forsvarligt. Har du spørgsmål til ruten, så stiller du bare, som det kommer skift. N5, jeg er snart ved punkt 1-1, markering klar til afgørelse. N5 også. Vi har haft indsigt på et styks technical kørende på vejen i koordinaten 04-9-9-3-1, skift. Men vi kan modtage, hvilken retning kørte den her technical? Jeg får ved, den kører tidsskift. Det er modtaget, det vil sige, den har kørt ud af zonen. Det skulle være korrekt. Vi har den 100 meter foran os nu, og vi undersøger endnu køretøjet i skib. Det er motorskib. Træer udebart øst-sydøst for os hen til næste wavepoint. Det er vi kan
markering var ved en åben pløjemark. Vi har en lydfølging mod sydskift. Vi har tilladelse til at fortsætte via rutens skift. Det er modtaget. Vi venter ved vores kommandomskæring. Det er modtaget slut. Vi er lettere såret, men har nedkæmpet to mennesker. Rettelse. Så er du plus over. Det er det samme med bandage. Han en, det er modtaget. Vi har en lydføling på vores lokationsskift. Modtaget. I ordre til at trække jer bedst hurtigst muligt til Vestlinde Skovskift. Fart mag og 9-0. Støt, støt. Rød, hold her. Rød, hold. Vi har en mand ramt her. Rødhold, læg støtte ud. Rødhold springer fremad, 20 meter. Rødtøjet, vi springer! Herr Monsen, vi har ikke ordre på at rykke ind. Vi skulle støtte skift. Grønhold, spring. Bo ser ud til at... Bo er nede! Bo er højst sandsynligt nede. Jeg vil tage beskydning. Jeg gentager, vi har ikke ordre på at rykke ind. Har det, har det, har det! Crazy ramt, crazy ramt. Jeg var i gang med at arrangere boksene, men det er modtaget. Vi springer i vestlig retning af skift. Rettelse til sidste ordre. Helikopteren er indsigt på følingen til det følingen. Der er til to mand ved gård syd for jer. I har ordre til at nedkæmpe skift. 1-1 modtaget. 1-3-1-5 skift. Her 1-3-11 på skift. Status skift. Vi har gruppefører samt to andre nede, og vi andre vi er trukket tilbage grundet nordbeskydning skift. Det er modtaget. Det var det rart at vide, sådan noget skift. Det er information, jeg lige har fået at vide. Slut. Jol mine. Den is gum. Got it now. Skift. 1-2 skift. I må godt, når jeg tjekker, den går, jeg vil nu begynde at tage de grønne prikker syd for jer. Skift. 1-2 modtaget. Hvor skal vi starte fra? Skift. Vassel. User entered your channel. Alle går markeret med grøn markering. Skift. 1-2 efter. 1-1 skift. Vi har nedkæmpet de to følginger, der var tidligere omtalt. Vi fastholder observationen i cirka 30 sekunder i sydlig retning med henblik på, at der kommer flere. Modtaget, I må godt, så snart I dømmer området, er sikkert trække til nærmeste gård vestlig retning ved vej. Skift. Når vi så har fået herr Monte tilbage og fået ham op igen, så fortsætter vi. Ja, så jo, går lys for vores position, kommer der venlige styrker, så det bliver lidt skud mod det går. Modtaget. Kysten er her. En 5 her, en 2 skift. En 5 skift. Vi rykker mod sydvest nu fra vores position og påbegynder søgning i gamle går. Skift. Det er modtaget. 1-8-1-5 skift. En 8 1
5, skift. 1-8, skift. Hvor meget? I må godt afgå til 1-3 eksplosion og støtte dem, mens de får grund for opskift. Skift. 1-5, skift. Vi kan høre en mand eller muligvis to, der går rundt udenfor, at vi skal skyde dem. Skift. Det er modtaget. Ja, nu. Skift. Samme position som før. En af mine mænd har lige nedkæmpet den ene. Vi er muligvis bange for, at der er to, så vi har muligvis fjendtlige i vores område også. Skift. Modtaget. Mærksom på 1-8 kommer nu på jeres nordlige flanke. Skift. Modtaget. Det er god melding. Skift. Vi kigger på det. Skift. Modtaget. Giv mig slut. Opdag, han render rundt med østeuropæisk tøj og en slags bandolier samt med K47. Det er modtaget. Vi forventer, at det er en fjende, så fortsæt afsøgning. Skift. Husk at lade være med at skyde alt for godt, når vi skyder. Har det. Ja. Altså, er han helt tæt på gården, eller hvad? Og 1-3 her, 1-8. Nej, ja, det har vi finder ud af. Hov, følg igen med, jeg lader den. Her er 1-5, vi er i føling på 1-5-position. Yes. 1-5, 1-1, vi trækker mod vest og optager den føling i er føling med skift. Ja, modtaget. Jeg kommer. 1-8 her, 1-3 skift. 1-1-1-1, ring i vestlig retning. Ring i vestlig retning. 1-5 modtaget. Og 1-3, kan vi få en retning, i hvilken retning vi skal køre for at finde 1-3 på far? Vi har lige hentet ham, og han ligger nu vest fra jeres position inde ved bygningen. Vi er klar til situationen herfra. Tak for hjælpen. Skift. 1-8 modtaget. Blå, støt, rød, spring. 1-5 her, 1-2. Vi er i føling ved 3. compound. 5 modtaget. 1-5 her, 1-3. Vi er klar om 30 sekunder. Skift. 5, det er modtaget. Hvorfor kan jeg kun se én 1-3 markering på C-tab-skift? Ring op. Det kan være, fordi vi står så tæt på hinanden selv, der kan vi se to udsigt, hvor langt det er. Det er modtaget. Det bekræfter 1-4 også. Vi er ordret til at fortsætte rute, når I ankommer til 1-1, vil de blive skubbet ud til din skift. Jannik. Jannik. Jannik, her er det skift.
kommer ind i en, så må I lige være forsigtige. Muligvis teknikere syd for skib. En der er modtaget. Vi har en lydfølging i vores område på et stykke køretøj. Vi holder skarp observation i området. Vi har stadig noget syd. Modtaget du. Hvem der er et virkeligt? Hvem der er et skilt? Har I lavet en markering til FBI checkpoint? Ja, det har vi. Skilt. Det er modtaget. Hvad ser I på det punkt? Vi ser to mand og roadblocks. Skilt. Det er modtaget. Og I3, I5. Meldingen på checkpoint, det er to mand og noget blåblok skift. Uden mod så. 1-1, 1-5 skift. 1-1. Når I har taget den markerede gård, må I gerne stikke flytter op mod den næste gård i nordlige skift. 1-1, det er modtaget. Modtaget bemærk, vi har fået en eksplosion i området, ukendt, hvor det er henskift. Modtaget. Det er 4 en anden skift. Det er en 4 skift. Vi har nedkæmpet Esrugs lastbil med personel ombord. Kom til her. Må I tage mig? Hallo? Ja? Hallo? Hej. Hvor er jeg glad for at se jer. Kom ind til mig. Ind. For sand. Der er pænt mange russer i nærheden, en eller anden. Jamen, der er russer. Har I ikke set den stilling, der er deroppe i øst til retten? Hvad for en stilling? 53 skift. Hvor til stillingen for helvede? Nej, den har jeg ikke set. Vi har lige haft en eksplosion 200 meter sydøst for vores position. Jeg har en port mulighed for at markere den. Jeg har modtaget skift. Manden her har vist det til at spede, hvor den roterer stillingen er. Hvor er det her? 1-5 her, modtaget som 3. Jeg kan se, hvor eksplosionerne kommer fra. Det ser ud til, det er et civilt hus samt køretøj op. Er det oppe i næste gård og oppe i vejen? 1-4 her, 5-9 Roskilde. Ja, vi er i hvert fald til at angribe det. Hvor er det? Vi har føling i vandet. Tanken er fint skyldt spore med ud. SSS. Jeg har haft fysisk indsigt på kampvognen. 1-5 her, 1-3. Vi har lige så de her fjerne her, så begynder jeg ikke at få det. Det ved jeg ikke. Modtaget. Melding kommer. Vi snakker med en civil mand. Du fortæller, at der er en stor del fjender samt en stor del fjendemateriale på mål. Ydermere er der en morterstilling. Så der er 1-3 er klar og har et potentielt checkpoint. Gør vi klar til at rykke videre skift. Og 1-3, få nogle fingre ud af skift. 1-5 her, 1-2, vi er følging fra syd. Vi besvarer ilden. Skift. 1-5, 1-3, checkpoint nedkæmmet. Slut. En 5, 1-8, vi tager morter i det.
modtaget. 1-8, hvordan er jeres indsigt fra vejenskift? 1-4, lastbilen har lige afsat deling plus gruppe, som forstærker for. Det er modtaget. I må godt begynde at trække frem, så I kan få tænkt på 1-1-skift. Hvor den lastbil i forhold til foppen? Den holder midt i foppen. Folk de spreder sig ud til højre og venstre. Det er modtaget. Vi kan godt se 1-1 fra vores position. Den til det modtaget. Negativ. Jeg vil gerne have, at I søger frem og hjælper dem med at støtte på stillingsskift. 1-8 modtaget. 1-5, 1-1, vi har fælling op i vores område. Okay, vi kan fortsætte ad rute til I når vej. Fasthold ved vej og søger ikke, jeg gentager, ikke ind i målskiften. Det er modtaget skift. 1-5, 1-1. 1-5 skift. Skal vi sende et hold over på den anden side af kampvognen, da de højst sandsynligt observerer yderligere ind i området? Hvis du mener, det er en god idé, så sæt i værkskift. Modtaget. 1-5, have en 3-skift. 1-5. Skal vi fortsætte frem til den sidste prik på gul rute skift? Det er korrekt. Hold jer selvfølgelig på forsvarlig afstand skift. Motor, sluk. Har en 3-skift? Status-skift. Du har ikke det, du kan være lige. Vi er i gang med at skubbe ind mod fjendelig fobskift. Det er modtaget. En 2 indforstået. En 3 klar til at rykke skift. Modtaget. En 1 klar til studieindskift. En, vi er klar. Modtaget. En 8 er klar til studieindskift. Lastbil kommer af vej fra syd til sydøst skift. Herinde, det er modtaget. Jeg har indsigt på vejen. Jeg ser 2 smadrede køretøjer og ingen lastbil. Modtaget. 1-3 er i stilling længere ned skift. Modtaget igen om til afsending. Hold. 1-1-1-5. Bekræft, du også er på mål skift. 1-1 bekræftet, vi er på mål. Modtaget. Bare lige så for farvesøgt og 1-3 skyder skift. Det er modtaget. Vi er ved stor fed lade. 1-4 her i nærmest skift. Break. 1-3 her. Vi må tage ild fra sydøstlig retningsskift. Til modtaget, der er en kompetenter i grøften foran jer skift. Tre, en, den vi er op, clear. 2 styks morter er ubemand. 1-2, 1-5. Vi har følget med en lastbil, der kører i nordøstlig retning. Bare lidt med vej. Kom mod jer nu, skift. Modtaget. 1-8 frem og hjælp. I er til at bruge high explosive. Det er modtaget. Og 1-8, de befinder sig omkring markingen med højt udskift. What's my heading? I'm away. Hvor fint er det? Nej, det er status på ammo-skift.
Kommer du fra nordøst? Har du set noget deroppe omkring? Ja, hvad er der deroppe? Fjender og fjendtlig base. Så du, hvor mange der var dernede, eller? Jo. Føling! Føling! Ja, så helvede, mand. Det er ordentligt nederen. Du skal ikke rafte med efter, I forbandede soldater. Kom så på jeres plads. Hvad skal oh shit! Okay, flygter vi. Vi ses her, ting. Nej, I skal ikke løbe. En 3 skift. Så er I kommet frem til vejen, og I sikring mod for og syd af vejen skift. Det er motor. Det har vi. Skift. 1-5-1-1. Vi har fjendtlig kompetenter nede i området. Det er motor. Nej, jeg tror heller ikke, du klarer den her ting. Ja. 1-5-1-1, vi må tage beskydning ud i området. Annullér signal, det er kampvognen, der beskyder et eller andet. Åh, det er kampvognen. 1-5, her 1-8, vi piller din sniper op i tårnet af kranen. Død han. Modtaget, god mængde. T-72 befinder sig nu sydøst for førnævnte 1-2 ladeskift. Vi blev boldet fra nordlig retning ud på vejen. Har det. Ja, 9-0. 1-8 er efter T-72. Gun hold efter mig. Og her 1-8 mål ned. God mening. 1-5 skift. Når rødt hold lige klar, så må de gerne komme ud på en spredt orden til højre for mig. Retning øst. 1-1 skift. I ordre til at rydde alle huse med grønt markeringsskift. Grønt markeringsskift. Det er helt vildt, at høre deres ratio der. Fremad, fremad. Lidt i ryggen, så alt det der kommer løbende ud bagud, det bliver skidt. Break. Vi har en BMP sydøst fra 1 fods position omkring for dem. Skidt. En fjendtlig for dem. Skidt. Det er modtaget. Den var, der var den oveni. Det er rigtig skidt. Og E518, vi har indtil den tændes op, og der er masser af artilleri den. Hvad hedder det? BMP hedder kæmpe. 1-8, gentager sit mængdskift. Vi har haft indtægt på fjendtlig bop, og der er tung maskingevær ved alle indgangsskift. Modtaget. Fast, hold let studiel på mål, mens grupperne rykker fremskift.
1-8 modtaget. Og 9-0, søg frem, og I kan få indsigt på FOP, klargør til angrebsskiften. Men tag klump helt vildt. 1-1 søg, 50 meter sydskift. Nej, når vi er inde på skudrække, vi er det fra FOP'en. Vi har nedkæmpet to tunge TMG'er skift. Modtaget. 1-3. Og optag kontakt med følingen. Hvis muligt, søg frem af gul rute skift. Det er modtaget. Det gør vi. Skift. Vi er hårdt presset i vores sektor fra Øst-Øst, der er kæmpe i og et eller andet lignende, der er i gang med at beskyde os ved pop og røg. Modtaget. Vi har tilladelse til at bruge HE fra Dyse. HE fra Dyse skift. HE fra Dyse indforstået. Tre her, vi prøver at flankere øst om for at få indsigtsskift. Fik du melding til at skifte? Okay, skift. Vi prøver at springe øst om for at få udsigt på FOP. Det er modtaget. 1-8-1-5 skift. 9-0-9-0 bekræft. 1-9 er umiddelbart bag FOP. Ja, vinder er direkte øst på den anden side af FOP'en. Går mod gård nordøst for FOP'en. 1-8-1-5 skift. DMG'en her. Modtaget. Husk, vi har vendt, som vi har stået bag. Eller så... Modtaget. Slut. Vend og syd. Hej. Oh my god. Nej, det er nul. Index. 5-9 der, perfekt. Yes, 5-9. Godt. Og 1-9 her, I også her, perfekt. Har vi 1-8? 1 da. Godt. Så er alt sted. Tak for spillet, drenge. Det gik så godt i dag. Der var fandme godt nok knald på. Nogle gange her. Så på min side har det været utrolig vellykket. Hvis der er nogen, der har noget, de vil sige til alle, mens vi lige er indgame her, husk at skrue den op på jad. Ellers så går vi ud og debrief. Glædelig jul. Ja. Jeg vil lige huske på, at det er sidste gang i 2014, vi spiller, så nu må I nyde jeres juleferie. I lige måde. Hvis der er ikke nogen, der har andet at sige, så være game master eller ud og debrief i grupperne. Så tager vi den samme til sidst.